Hvad så alle sammen, og velkommen til dagens snuset video. Lad os se, hvad for nogle fodboldtransfers vi har i dag. Leicester er ved at signe Okoli som en ny centerback fra Atalanta. Det er første signing for Steve Pugh, som jo blev fyret, når han gør. Nu har de jo taget med dem, og blev fyret, og nu har han en ny Leicester-træner. Jeg har signet Okoli simpelthen. Botelli vil ikke join United. Han vælger stadig for at forlænge med Gladbach. Før nok, heller ikke, hvem det er. Arsenal gør klar til mere kontakt med Calafioli. Okay. Nå, så de har et godt, hvad hedder det, et godt forhold med Bologna efter Tomiyasu ved din... Ah ja, for jeg tænkte, jeg sammenligner ham lidt med Kivi i år, fordi begge er centerbacks, og kan også spille sådan noget og spille venstreback. Og jeg tænkte altid, at vi købte Kivi i år fra Bologna, men han kom fra Spezia. Ja, nej, det er ikke engang, han kom fra Spezia. Men jeg tog Tomiyasu om, det bliver der i Bologna. Ja. Så vi har et godt forhold med dem. Det er spændende. Og ja, den her den er fuldt sådan. Det er lige sket i dag. United har forlænget med Ten Hag på et år mere. Det vil sige, de er to år. Han havde kontrakt til sommeren næste år. Det samme har Guardiola, og det samme har Arteta. Men nu har United valgt at forlænge med Ten Hag til 26. Så han har to år endnu at byde på. Guardiola tror jeg ikke bliver forlænget med. Jeg tror, han rører her, og så skal han... Det var sjovt, hvis han skulle træne Barca igen. Det kunne være sjovt nok. At tage sig ham håber jeg virkelig, at han bliver forlænget. Det skal han gøre. En dommer lige ser ud til at join Nice på en fri trump efter at have forladet Tottenham. Før nej. Og nu er der også negotiations mellem Biden og UEFA og Feyenoord. Okay. Okay, endelig, for jeg tænkte også lige, hvornår, altså det er 2 uger siden, eller sådan noget, lige sådan blev signet. Så jeg tænker, at det er sådan, at der skulle komme en miracle. Det kommer, det bliver så i morgen. Ja, ikke i morgen. Det bliver på søndag i morgen, at træne. På søndag kommer miracle til. Det kunne sjovt, hvis han failede den. Det håber jeg næsten. Og lige det, han vil gerne have med Quinn, yes. Okay. Her er lykken for ham. Osimhen ser ud til at blive involveret i Napolis preseason næste uge. Med både interesse for United, Chelsea og Arsenal. Hans plan er stadig at forlade klubben. Altså igen, hvis hans plan er at forlade klubben, så skal han jo heller ikke spille for dem i næste sæson. De skal jo ikke have en angriber, som ikke gider at spille for deres egen klub. Det er også derfor, han burde ikke være involveret i preseason. Så er det simpelthen, det burde han ikke. De gør det jo kun, fordi de håber på enten at kunne beholde ham, eller få hans pris lidt mere op, hvis han nu gør et eller andet sindssygt. Men ja, United, Chelsea og Arsenal. Interesseret. Så vil du sige, jeg tror kun det er Chelsea. United har ikke råd til ham, det har de ikke. Jeg tror faktisk United kommer til at få CXC. Arsenal, den tror jeg simpelthen ikke på. Jeg tror kun det bliver Chelsea eller PSG, men ja. PSG har jo sagt nej, fordi han er blevet bare for dybt. Det er også derfor, der kun er United, Chelsea og Arsenal tilbage. Ender ser ud til at signe, han er en talsmand for Venezia. Okay, kender ham ikke. Måske vil jeg gerne... Okay, PSG har igen aktiveret deres interesse i Kimmich for Bayern, efter at det er meget svært at få Xavi Nunes. Og Bayern er selvfølgelig åben for at sælge. Det giver mening, Bayern er det, fordi Kimmich gider ikke at spille for dem mere. Han vil helst til City, har han dog sagt. Han vil gøre alt for at komme til City. End PSG. Og hvis jeg skulle vælge mellem City og PSG, vil jeg også vælge City. Og kun til at vi gør det. Begge, det er meget fedt at spille i Premier League, end der spiller de i gang. Begge hold det far. Begge hold er Islands. Nej, City er ejet Saudi. City er ejet away af Emiraterne, og PSG er ejet en Saudi. Men det er meget fedt, selvom City som, hvis de bliver sammen med World Championship, så er det fedt at spille i England.
Jeg vil også gerne se det om i sommeren. Napoli vil betale 12 millioner pund for en... nej, ikke pund. Euro. Det er lidt mærkeligt at betale en pund, når man spiller i Italien. 12 millioner euro for en Rafa Marin fra Real, som jeg aldrig har hørt om. De har... Oh, det er det, jeg hader mest. Jeg hader køb tilbage klausuler. 25 millioner euro i 26, 35 i 27. Så selvfølgelig, de kan tjene 13 på ham, eller 23. Så de kommer til at tjene penge på ham, Napoli. Hvis den bliver så tilbage til Real. Ja, altså... det kan ingen... ja. Der er nok en del med sådan her, men var for længere. Vi havde ikke FF i forgårs, nu har vi den her i dag. Altså, det er også godt for en egen. Nu har de endelig fået managers på plads, hvem der er manager for næste sæson, og forhåbentlig også for dem næste sæson igen. Og de har fået deres sportsdirektør ind fra Newcastle, så nu kan de for alvor begynde at signe noget. Det var fandme op på tide, at det er jo over en måned siden, at jeg fik op hinanden. Lazio. Den vil gerne have. Her er det. Erstatten for Greenwood. Inden den 8. juli. Okay, så inden for de næste 4 dage. Okay, de har faktisk budt 20 millioner euro, men United har 10 mere. Så byd 30. Så vil du se. Byd 30. United kan heller ikke forvente mere end 30. Og grund til, at de ikke kan det. Det er fordi, den sag der. Det er også sådan. Altså, alle klubber vil have ham. Og United vil gerne have ham, men der er bare... Under den sag, så kan han ikke spille United. Det kan han ikke. Og det værste er, hvis han ikke havde haft den sag, så ville de have solgt ham. Ja, så ville de nok ikke have solgt ham. Så ville han have kostet over 100 nu. Og det værste er, han er god nok til at kunne koste 100, men på grund af den sag, så kan de kun maks få 30 for ham. Jamen, det er det, de vil have. Så det vil, så hvis jeg har lagt jo byd 30, det er værd. Det vil jeg tro, det er. Benford vil gerne have Pavlovic, centerbacken fra Serbien. Og vil du sætte på. Men mange klubber vil have ham, siger han. Og Badsjov. Der er ingenting i rygterne med Johan Andes og City. Godt. Det er fordi, på det her, for 5 timer siden, den tog vi på Dresden, han laver sådan nogle her videoer, han laver dem lidt tidligere. Milan til Johan Andes er tæt på et 51 millioner pund salg til City. Og så prøv at se sourcen, Man City, men og så har Fabrizio konfirmet. Her fordi så, nu er sorten Fabrizio. Der er ingenting. Men Tio Hernandez, hvilket er meget fedt. Pøj her. Og det er Tio City. Au. Ja. United vil ikke lade Van de Beek gå på en fri den her sommer. Vi kan have nogle potentielle bud. Okay. Slatsen konfirmer også Tio Hernandez bliver. Klubben vil gerne selvfølgelig også bare skal. Så står der så her 3 timer. Hvad var den der for den anden? Den anden kalder Fiore. Nu skal vi gå lidt længere op, fordi der er så. Den skal jeg lade se. Hvor er den? Kalder Fiore. Du er der. 12 timer siden. Okay. Nå, det er fordi han repostede den. Det er derfor, den ligger helt deroppe. Lige igennem her igen. Okay. Det var interessant nok. Men jeg får brist jo ikke skrevet nu. Ornstein. Han er den der er mest true. Han ved altid noget før. Vingegaard. Nej, før. Det er fordi jeg ser turen imens. Jeg laver den her video før. Jeg så bare vis på Vingegaard. Jeg går lige hurtigt ud. Sådan der. Bare lige så bliver jeg ikke distraheret. Jeg går bare lige ind på min opdagelse taget for. Ornstein ved altid mange ting. Han poster ikke lige så meget som Fabrizio, fordi Fabrizio han reposter så meget. Han poster alt muligt bullshit, altså det er sådan lidt. Ornstein han poster ikke lige så meget, men han ved mange tingene før Fabrizio. Den her, ingen af dem lavet endnu. Hvor der står her til 3 timer siden. Bologna har accepteret det, altså 3 timer siden, og så burde Fabrizio have været på banen, hvis det er sandt. Bologna har accepteret Arsenal's 50 millioner euro offer på Calafiori. Transferen bliver til... taler på, men hvad siger vi? Mange følgere har den. 170.000. Ikke sådan en true kilde. Det er nu altså 2.4. Fordi alle følger den, fordi han så meget. Men 100.000, den er ikke så pålidelig, den kilde der.
Vinder vi det ikke, han selvfølgelig gør vi det. Ej, hvad? Simpelthen hver to tredjedel siger simpelthen, at vi vinder ligaen. Over to tredjedel, lidt over to tredjedel siger, at vi vinder ligaen næste sæson. Altså, hvis, så vil du sige, det kan vi godt med en Calafiori også. Men hvis City får til Johan Andes, nu er der selvfølgelig ingenting i de rumors der, så det gør det nok ikke. Men hvis de gør, så vinder vi ikke ligaen. Så vil du sige. Men prøv at se her. Så den var her. Milan er tæt på Man City, men lad os lige se her. Og den her, prøv at se den her, den har endda 400.000. Fabrizio følger den faktisk. Fabrizio om Møn selvfølgelig. Typ, han er City-fan. Men Fabrizio følger endda den her. Altså, og så kan Fabrizio komme fem af den FA. Altså, hvor heldig. Ja. Saliba kunne forlade Real Madrid, han sidder. Og det er faktisk Mever, og det er en sand nok kilde, Mever. 800.000, den er faktisk sand nok. Jeg kan den et for lån. Det har jeg åbenbart ikke gjort. Nej, det er fordi, da jeg begyndte på det her på en måned, der unfollowede jeg bare alt, og så followede jeg bare Fabrizio Transition Life, så jeg followede. Pamir. Nej, jeg følger selvfølgelig Lars med OB. Nej, der har vi min egen. I skulle lige hoppe ind og se min video fra tidligere i dag. Min Arsenal transfer list. Men ja. Det er lige hvad. Interesse for Real, det er selvfølgelig lækkert, men han bliver. Det kan jeg godt konfirm. Ja. Ortega ser ud til at blive nu nummer 1 målmand i City. Okay. Ikke ny nummer 1, fordi Ederson var nummer 13. Han bliver ny førsteholdsmålmand, fordi Ederson ser ud til at skifte til Saudi. Jamen det tager vi da. Ikke fordi Ortega er sandt meget dårlig, at vi så ham mod Son, hvor Arsenal kunne vinde mesterskabet. Altså, Kolioda sagde det også, hvis Son havde scoret der, så havde Arsenal fået mesterskabet, men det gjorde han ikke. Så tak for det, Son. Du kunne drible et helt Burnley, hvor du var på 80 meter og score, men du kunne ikke drible sådan 20 meter mod City. Det kunne du ikke. Sådan. Men ja, Ortega, det er en downgrade for Ederson, det er det selvfølgelig, men det han er stadig meget god, Ortega. Han er den anden bedste anden målmand i hele ligaen. Den anden bedste, det er jo, nej, den anden bedste. Den bedste, det er Sully Ramsdale, som nok ryger. Så han bliver nok, nu bliver han så fast, han bliver. Så spørger hvem deres anden målmand, så bliver det, går ud for, det bliver Scott Carson. Hvad helvede, mand. Og de får også en ny sportsdirektør, Newcastle, der de allerede fået på, så hvor hurtigt det er. De mister Ashworth til United, men prøv at se, hvor hurtigt det er. 2-3 dage efter, så har de allerede fået en ny en Paul Amichel fra Monaco. Okay. Køb for 17. Vi vil gerne have 10. Au. Ja, den var ikke helt god, hva'? Ja. Køb man alligevel ham for 17, ja. Og nu vil vi gerne have 10. Ja, det var så, at vi får ikke 10 nu. Det bliver et lån til Sevilla, og så har de fået en pris på 10. Men det kan være, hvis... Ej, låneprisen er nok ikke 7. Låneprisen er vel nok kun en enkelt, måske. Så får vi 11 i alt. Hvad står der med her? Okay, han er faktisk kun vens med Arsenal-projektet. Okay. Juventus har jo heller ikke slået til endnu. Det har Chelsea heller ikke. Der står altså... Det eneste, der står med Juventus, det er, at han selv gerne vil der til på grund af Thiago Motta. Og så står der hele tiden, at Arsenal og Chelsea holder øje med ham. Men det er kun Arsenal. Jeg ved godt, det er selve Arsenal, det gør AFC stuff. Men det store med Chelsea, det er kun Arsenal, som virkelig prøver. Den tror jeg måske, vi får i hus, Calafiori. Den er faktisk spændende, det bliver spændende. Okay. Det glæder mig til at se, hvad han gør. Nu har vi mere fodbold, nu er jeg noget af dem. Altså, så er klar til at købe Ederson for 50 millioner pund. Nej, de er ikke klar til at købe ham for 50. Jeg tænker også, det er vel lidt overpriced for en målmand. De er klar til at betale ham 50 millioner pund de næste 2 år. Nej. Men apropos, så dyrt er det heller ikke for en målmand. Jeg tror, under Nacho United var det i 52, ligesom Haaland til for Dortmund. Jeg elsker altid, når det er omkring 50, så tager jeg bare altid. Sammenligner den altid med Haaland. Juventus har sender et bud på Kuba ellers til snart. De får en helt ny midtbane. Juventus, det er helt vildt. De har jo købt Douglas Luiz for 50, så har de købt Kepen Todam for 29. Nu køber de også, han ryger på en fri transfer, Kuba. Måske. Vildt.
Og her står den, Leeds har afvist et bud på 30 millioner pund for Brighton på Rotaire. Okay. United vil lytte til nogle offer for Westphal, efter at han ikke er god, har et godt forhold med Ten Hag mere, og så har vi selvfølgelig Flamingo, der gerne vil låne den brasilianske landsholdsspiller Lucas Paqueta. På grund af alt det der med betting, han var tæt på siden sidste år, men på grund af alt det der med betting, så bliver det nok, at han kommer tilbage til Flamingo. Sendt for ham, altså en skyld. Ronaldo vil gerne med til VM i 26, men han er, ja. Så det er ikke hans sidste dans med hårdt, men han har været ude at sige, Ronaldo, at det han bliver hans sidste EM. Han er 39, han vil være 43,5 år til næste EM. Han er 41,5 til VM, så han vil gerne med til VM i 26, hvilket jo han får lov til. Men han har sagt, at det her det er hans sidste EM. Han har allerede vundet EM, så det er også nok også derfor. Det er også hans konfirmer, at han bliver den sidste. Vil Jan og Tønder. Okay, han vil ikke forlænge med Fulham, fordi der er interesse for Saudi. Fair nok. Giver mening. Agenten for Gordon pusher for at få et skifte til Liverpool. Lykkes. Ja, jeg tænker også Bruno, han forlænger vel med United. Jeg tror ikke, der kommer til at ske det store med Bruno. Det tror jeg ikke. Det tror jeg sgu. Hvad står der her? Og det er selvfølgelig pund, ja. Altså 40 millioner pund, det er det samme som 50 millioner euro. Okay, så vi har fået et 40 millioner pund offer for Calafiori rejected. Men de er kun 2 millioner pund fra deres oprindelse. Ja, de vil jo gerne have 50 millioner euro. Det har vi så budt. Det her det er 5 timer siden. Vi har budt igen for 3 timer siden. Endnu en source, den her er det bare en Twitter source, man kan ikke gerne finde ud af, når den søger på Google, og det gider jeg selvfølgelig ikke. Jeg tror sgu vi får ham, og jeg kunne godt se ud til, at det bliver i de kommende dage. Så deres pris, det er 42 millioner pund, og Arsenal bider 40, og så bliver den afvist. Og så har vi selvfølgelig putt 42 to timer efter. Selvfølgelig prøver man altid at få den lidt ned, men hvis vi skulle have fået den lidt ned, så skulle vi ikke have putt 40. Vi skulle have putt sådan 38 eller sådan noget. Måske 35, og så kunne de afvise den, og så kunne vi have budt 40, så ville de nok have accepteret den. Vi blev jo ved med at byde på Wise, altså det endte med 116. Vi bød 80, så bød vi 90, så bød vi 100, og så endte vi på 104. Altså vi blev 116 millioner euro, men 104 millioner på den. Det var 4 bud på for formand. Jordo ser ud til at joine Real Madrid. Det er også derfor, det håber jeg sker, fordi så kan det være, at de lige tjener den ned for Saliba. De var for lige, heldigvis er lige gået ind i jagten for Calafiori. Madrid prøver at få lidt ind i Jordo. Jeg vil også sætte, altså vi har Jordo, den franskmand, han kan tale med Saliba nede i forsvaret. Så har man, ja, Calafiori, han kan lige tale med Jorginho og sådan noget. Marseille vil gerne, har nu offeret mere end Lazio for at få Greenwood. Okay, Marseille. De har også lige fået De Sharpe som ny træner for Brighton. Og i dag, der sejlede vi Rousseau med i 22. Ja. Det ser ikke ud til ham, at holdspilleren, han skifter til Barca. Hans prioritet er at spille i Premier League. Chelsea. Palace, Everton. Det er gode, lige så godt have været Chelsea. Palace, Everton, Ipswich, ved han her. Så Barca er interesseret. Men han vil hellere spille i Premier League. Færdig nok. Barca er den anden største klub i hele verden efter Real. Den tredje største, det er selvfølgelig United. Fjerde største, det er Liverpool. Men han vil hellere spille for Palace, Everton eller Ipswich. Mate, så skal du... Hvis du helst vil spille på Premier League, ikke vælg Ipswich, mate. Eller Everton. Ipswich får gøre direkte ned igen. Det skal nok blive. Everton har også en god chance for at rykke ned. Især hvis de får endnu flere point fra trukket. Palace kommer ikke til at rykke ned. Så jeg vil vælge Palace, hvis det var dig, mate. Nu må du ikke gide til Barca, bare. Og i dag er der magical test for Josep Martinez som ny indermålmand fra Genoa. Jeg har set både aftenen og Chelsea, men det er fandme ikke Chelsea, men altså, I skal jo byde Chelsea til værm.
Og igen prøver United at sælge Maguire for 50. Ej, for 50. De prøver at sælge ham på 30, hvem der er. Forsvaren, 30 millioner pund, kollapsede sidste sommer. Ja. Simpelthen det er i dag, vi får Calabioni. Prøv at se, hvor meget der er. Ja, prøv at se, Arsenal og Chelsea er også kun i tale lige nu. Altså, Juventus prøver ikke engang at få Calabioni. Selvom han selv har sagt, at han helst vil dertil. Ja, men der er heller ikke noget med Chelsea og bud, det er kun Arsenal. Så nu ser jeg. Og Napoli har fået agreement med Torino med Bugino. 35 millioner euro plus 5 i boner. Han var også med til EM. Jeg tror ikke, han fik et minut, men alligevel. Ja. 42 millioner euro. 50 millioner euro, 42 millioner pund. Fair nok. Og Ajax vil prøve at få Tavares. Ved du hvad? Gør det. Til jer, der ikke har set min, min transfervideo i dag, så sørger vi for spoilers, som jeg lige spole 10 sekunder frem. Jeg havde jo Tavares for andet år i træk, jeg havde lavet sådan her video sidste år. Med, jeg havde sat ham i farvel og tak, fordi han er en vanvittig talent, men han er simpelthen et problem bare. Han er fandme også ring, men han havde talent. Jeg var så glad dengang, vi sagde ham i Benfica, men han blev desværre ikke til den bord. Så ja, prøv Ajax, please, gør det. Kunne være fedt at komme af med ham. Og det ser ud til, at Sanioli får et lån på 6 millioner euro. Plus en 14,5 euro mulighed for at købe ham. Og når EM slut for Holland, det er jo maksimum 10 dage jo. Altså hvis de vinder. Så ser det ud til at prøve at gøre et forsøg på at få at blive elite. Så har vi jo Arthur Tjarte. Rammer bunden og skifter til Al-Ittihad for 18 millioner euro fra Rennes. Han var med til EM fra Belgien. Han rammer bunden, sådan er det. Sådan er det jo bare. Bilbao, William ser ud til at komme, har en mulighed for at komme til Liverpool den sommer, men hans prioritet er jo Barca, som vi ved. Og Madrid har nu Hagehi på som mulighed. Er det hvis de ikke får Jodo eller hvad? Eller så lige måske. Barcelona og Juventus er som så sidder i Gehi. Som jo starter inde på England. Dan Ashworth har 7 spillere, han gerne vil sælge. De kan være kombineret af 200 millioner pund. Lad os se, hvem det er. De her 7 spillere skulle kombineret være 200 millioner pund hver. Og hvis de var i deres prime, så var de helt sikkert det. Fordi vi har allerede... Altså alene de her tre... Alene de her tre i deres prime, de er 200 millioner pund hver. Greenwood, der er 30 millioner pund af ham. Sancho, hvor meget er det også? 30? Anthony, det er vel 20-25. Eriksen, det ved jeg ikke. 10, hvis man er heldig. Casemiro, 20. Maguire, 25. Lindeløf, 15. Så hvad siger vi? 30? 30, 60? Hvad siger vi så? 85, ja. 95. 115 måske. 145. 160. Så de siger, de vil gerne have 200 millioner pund for alt det her. Og jeg, hvis det er for mig, så vil jeg sige, at det her lige nu er værd maks 160 millioner pund. Det er nok også for meget, men ja. Og de har også fået Pedro Lima. Wolf. Fulham fører i McTominay, Southampton, Newcastle og West Ham, og sådan sidder, jamen det er de hvert år. Altså, de kan, United kan bare ikke komme af med Maguire og McTominay, som de prøver alt, hvad de kan. Mm-hmm. De skal betale mindst 70 millioner pund for Gordon, det ved de også godt. Altså, så vil jeg sige, det ved de også godt. Den er ikke slem, den pris, den er sgu fin. Det vil jeg sige, for den er jo England, der er ingen engelsk tax. De synes faktisk, det er en fin pris for ham. Barca er villige for at putte Araujo og Rafinha til salg, bare for at få Nico Williams. Okay,
Vær nok med Rafinha, men med Araujo, det er måske lidt vildt at sætte ham til salg, bare for at få Nico Williams ind. Ja, nu kommer Brentford igen. Det var der jo meget af, for et par måneder, som United prøvede at få Brentford. Men nu er det bare til League One, de søger. Og ikke Brentford. Benfica har åbnet for at prøve at få Joao Felix tilbage. De solgte ham for 5 år siden for 114 millioner pund. Og prøve at få ham tilbage for 12,7. Benfica søger, shit, de tjener mange penge. 114 millioner pund for Joao Felix. Hvad var det, de fik for Nunez? Var det sådan 80 eller sådan noget for Nunez? Så fik de også 120 for Enzo. Og de kommer også til at få 120 for João Neves. Og ingen af dem bliver til noget. Altså, João Felix, han blev jo til noget. Enzo er okay. Nunez er også okay. Og João Neves, måske har han en chance for at blive til noget. Vi ser. Og ja, Zielinski er på vej til Inter på en fri transfer fra Napoli. Inter og Milan, de er bare gode til at signe de der frie transfer. Ja. Og United og Mason Mount og Sancho vil gerne skilles i næste uge. Ja. Vi kører. Ja. Vi har læst nok med Calafiore nu. Og Oliver Smiley ud til oktober. Ah. Sådan. Jeg elsker sig for ham, når designer sådan noget. Ronnie Edwards har designet om mig, det ved ikke, hvem det er. Men så det. Ja, og Arsenal, det er mega fedt. Vi har forbedret vores kontrakt med Chidiobi. Jeg tror 32 mål for U18. Men ja, Dortmund og Bayern, altså sidder han der. Han er også. Og Bayern i Tyskland, der må man jo skrive professionel kontrakt, når man er 16. I England, der skal man være fyldt 17. Og han fylder 17 til november, tror jeg det er. Ja, men vi har forbedret vores bud på ham. Fordi jeg selv så tror på ham, så jeg kunne være fedt for ham. For længe med. Bjørn for Pia Zagian. Zagian. Bayern er villig til at acceptere omkring 34 millioner pund plus noget add-ons for det lidt. Så de prøver at få ham de næste par uger. I den næste uge. Sammen med Zirkzee. To hollænder, som ikke får spilletid på deres land. Så. Chelsea og West Ham laver et nyt bud på Gazzavoa fra et brasiliansk hold Nice og Roma. Og også hvis noget interesse i netten noget godt. Selvfølgelig Chelsea igen, de elsker at købe brasilianere. Ja, og Calafiore har fået et agreement på personal terms med Arsenal. En, der kun har 60.000 igen. Ronnie Edwards på en... Jeg skulle til at sige 40-årig kontrakt. 4-årig kontrakt for Peterborough. 3 millioner pund. Du sagde, at han er en til long tour, så okay. Fair nok. Coutinho ser ud til at forlade Aston Villa og komme tilbage til Vasco da Gama, hvor han startede sin karriere i Brasilien. Og så har vi selvfølgelig den vanvittige parlinje her, som var tæt på sig ind til Bayern i sidste sæson. Ser ud til endelig at komme til. Han er i hvert fald kommet ind, here we go. 50 millioner euro bliver den til plus 5 i add-ons på en 4-årig kontrakt. Og nu skal der bare lige være en magical test, og så er han signet for Bayern. Bayern er virkelig aktiv i det her vindue. Don't give dem. Hvis han er interesseret i Van Bissaka, som har mindre end 12 måneder tilbage i sin kontrakt. Okay. Newcastle sidder i Elanga. Det er vel kun, hvis Gordon ryger, at de henter Elanga, tænker jeg Newcastle. Er det ikke det? Madrid vil gerne have Mark Gehi. Ja, det vil vi godt, det har vi lige læst. Og United, altså sidder i region igen. De havde ham i en halv sæson sidste sæson på lån for Tottenham. Så gik han så på lån til Brentford. De burde have haft ham hele sæsonen. Det havde de virkelig brug for. Hvad de skrider det her? Nå. Vildt. Nå. Ja. Og det så vi. Vores nye uventning.
Og det ser ud til, at han rører til Bayern. Og så har vi selvfølgelig Mbappes lillebror, som ikke forlænger med PSG. Han er på medical test for at få en ny lang kontrakt med Lille. Han har aldrig været i snak med Madrid og fuld fokus på at være i liggeren. Fri transfer sæt til Lille. Så han rører på en fri for PSG til Lille. Okay, de kommer nok til at køre med et par år for 1,8 milliarder, ligesom de gjorde med Mbappe. Godt, det var det. Og så nu har jeg fået grønt lys til Milan. Og måneder til bage. Nå, lad os lige se det nye her. Er der kommet noget? 30 millioner euro, plus er der en Sovifa. Kilman så ud til at join Vestham for 40 millioner på den. Budet er blevet accepteret ved Wolf. Og han signer en Botelli, signer en ny 4-årig kontrakt med Gladbach på fredag. Okay. Så. Yes. Ja, og sådan der, ja. Godt. Nu lige smidt, jeg kan sådan der. Det var det. Tak for at se den her video. Det var en lille halv times transfer snak. Det er vi bare med næste video. I må godt tage ud til igen. Hej.